Denne video viser, hvordan man uploader billeder og filer, man vil bruge på websitet. Sitecore har et mediebibliotek. Det bruges til at gemme alle billeder og filer, der bruges på websitet. Disse kaldes også for medieelementer. Når du skal uploade et nyt billede, du skal bruge, klikker du på billede-ikonet og klikker du på vælg et billede. Du skal nu finde den mappe, hvor du ønsker at uploade dit billede. Det er vigtigt at vide, som redaktør kan du ikke selv publicere mapper. Derfor er det vigtigt, at du ikke opretter nye mapper selv, men kun lægger billeder eller filer i eksisterende mapper. Klik nu på Upload og find det billede, du ønsker, og læg ind på din side. Sitecore uploader nu billedet og åbner nu et nyt vindue, hvor du har mulighed for at angive en alt-tekst. Det er den tekst, som blinde vil få læst op, og som vises, hvis brugeren har slået billeder fra i sin browser. For at redigere medieelementet er det nødvendigt at låse det. Du låser for at undgå, at andre kan redigere det samme element som dig, men det er også vigtigt, at du låser det op igen efterfølgende, for at sikre, at andre efterfølgende kan redigere elementet. Angiv din alt-tekst. Gemme. Tjek filen ind eller lås op ved at trykke på den lille pil under redigere og tryk tjek ind. Det er muligt at beskære og ændre størrelsen på et billede i forbindelse med, at du uploader billedet til Sitecore. Ønsker du at beskære eller ændre på størrelsen, går du over under Medie og trykker på den lille redigere palette. De ændringer, du laver på billedet, kan fortrydes, så længe du ikke har gemt ændringerne. Ønsker du at beskære billedet, holder du venstre musetast nede og trækker med musen det område, du ønsker at beskære. Tryk efterfølgende på beskær-ikonet. Du kan som sagt fortryde dine ændringer, så længe du ikke har gemt. Ønsker du at justere størrelsen, klikker du på justere størrelse. Vælger du at bevare det lille flueben, gør det, at billedet ikke bliver vredet, hvis du ændrer den ene størrelse. Så sørger Sitecore for at tilpasse den anden, så billedet ikke kommer til at se forvredet og mærkeligt ud. Når du er færdig med dine ændringer, trykker du på gem. Og lukker redigeringsværktøjet. Og da vi har låst billedet op i forbindelse med, at vi lagde alt teksten ind, kan vi nu også bare lukke det vindue. Sørg for, at billedet er valgt, og tryk på OK. Ønsker du at linke til en fil, går du ned i brødtekstområdet og redigerer teksten. Marker den tekst, der skal være et link, og tryk på det lille kæde-ikon. Vælge medieelementer. Igen stiller du dig på den mappe, hvor du ønsker at uploade din fil. Tryk på Upload. Find den fil, du ønsker at linke til. Sitecore uploader nu filen til mediebiblioteket. Her lukker du bare vinduet. Sikrer dig, at filen er valgt.
og trykker på link. Tryk på acceptere, hvis du vil gemme dine ændringer. Gem siden. Og preview. Så du kan se, at dit billede er lagt ind. Og dit link virker. Gå tilbage til redigeringsmode og publicere eller udgive siden. Sitecore publicerer automatisk billeder og filer, der er lagt ind på en side, så det skal man ikke tænke på. Man skal bare udgive siden.